Her står Ishi, og så kalder jeg på ham ved hans navn, og så skal han komme hen til mig og sidde inde foran mig. Ikke? Det jeg gerne vil vise jer i den her video, det er rent faktisk, hvor nemt det er med en godbid at få hunden til at komme over og gå på plads, altså sidde på min venstre side. Ikke? Jeg har to godbider i hånden, ind i hver sin hånd. Den ene tager jeg på ryggen der, og den anden tager jeg også på ryggen lige om lidt. Du kan se, jeg har stadig godbiden på ryggen, og så viser jeg ham den der godbid der. Så siger jeg, nå okay, så vil han selvfølgelig følge den godbid. Nu tager jeg den hånd op. Erstatter den med den anden hånd, ligesom stafetløb, ikke? Og så hiver jeg hunden frem på den her måde. Og det har jeg bare gjort den en godbid. Det kan du også gøre. Det er super nemt. Det er måden at starte på. Sådan ender det jo ikke, det her. Det er bare en måde at få dem til at gøre det på. Og på den anden måde, det er, så kan jeg også bare tage ind imellem benene, og så går den ind imellem benene på mig. Ja, det gør jeg så også der, ikke? Så tager jeg ham ind igennem der. Nå ja, så skal jeg lige derhen, og så kommer han op og sidder der, ikke? Og her, vi kan styre vores hund med en godbid. Og det er der, du kan få den til at gå lige nøjagtigt, hvor du gerne vil have den.